Hej og velkommen til Sjov Læring med QR-koder. Det her er et projekt, som er støttet af BUPL's udviklingspulje. Rundt om skolen her er der en masse pæle, og på de her pæle vil man kunne finde en masse skilte, hvor der hænger nogle lege og en QR-kode, som man kan scanne ind. Legene bliver beskrevet på skiltene, og man kan læse det her, men ellers kan man også gå ind på vores QR-kode, og der bliver det læst op, og man kan se, at legene bliver leget af en gruppe børn. Legene er delt op i 5 kategorier. Her vil man kunne se, hvilken farve overskriften har, og det er også, hvad for en udvikling, som legen går ind og styrker. Legene kan leges i vilkårlig rækkefølge. God fornøjelse!